ikke som en succes, men også som en, der prøver noget nyt hele tiden, og ligesom ikke kan sidde stille, og som har nogle erfaringer med at starte noget nyt op. Jeg synes meget, det der med, igen, passionen, den naive passion, der er også talt lidt ind i, det tror jeg er sådan noget, jeg kan bære med mig i, fordi jeg selv kommer fra en meget reguleret branche. Altså for mit perspektiv, synes jeg faktisk noget af det mest spændende, det var det her om, at man kan ikke gå til markedet med et dårligt produkt. Du skal ligesom have noget, som er noget. Altså at komme i et eller andet i søen, som overhovedet ikke er konkurrencedygtigt, det tror jeg heller ikke på. Og det blev fire, der bekræftet i dag, så synes jeg var rigtig vigtigt. Og så synes jeg, det var utroligt interessant det her med at få timet scale rigtigt. Men at man i virkeligheden får bygget noget, som er robust nok til at kunne skalere, før man begynder at skalere, det synes jeg var super, super vigtigt. Du har en masse fordele ved at være en stor virksomhed, når du laver nogle nye innovationer. Du har nogle ressourcer, du har nogle kompetencer, og du har et godt brand allerede. Men du har også nogle, kan man sige, barriere i form af, at der er nogle vanetænkninger og nogle, måske også nogle udfordringer omkring at tænke meget risikabelt og meget stort fra start. Så også det med at ture, det er jo også. Måske lære lidt af nogle af de her startups, når man er en stor virksomhed, og prøve at se, om man kan få lidt mere vildskab, kan vi sige, ind i innovationsprocessen.